Når du kommer her hos mig, så kan jeg hjælpe dig med i forhold til, hvis du har stress, du har uro, der er noget, du er ked af, du synes, der er noget, der er skævt i livet lige nu, der er noget, der trigger dig, så kan jeg hjælpe dig med at få se på, hvad er det, der ligger til grund for det. Eller hvis du har et barn, der er ked af det, eller vred, og der ikke trives i skolen, og det kan også være, at du har en teenager, der også er skoletræt, eller bare ikke gider at være her. Min baggrund, det er, at jeg er grunduddannet pædagog, og har været pædagog siden 2009, blev jeg færdig. Så det var sent. Så jeg har jo haft et liv, inden jeg overhovedet begyndte at arbejde med det her med mennesker. Men mennesker har altid fanget min interesse. Så da jeg fik muligheden for at læse til pædagog der, så gjorde jeg det. Og så har jeg bygget ovenpå psykoterapeut, stresscoach, mindfulness-instruktør, noget kognitiv terapi og alt muligt andet spændende. Men det er mennesket, jeg koncentrerer mig om. Grunden til, at jeg sidder her i dag, lige specifikt her i dag, det er, fordi jeg har været gået ned med stress selv. Og tænkte, at jeg er nødt til at passe på mig. Det gjorde jeg, sagde mit job op. Og så begyndte jeg at arbejde med mig selv. Og så tog jeg nogle job ved siden af. Jeg har arbejdet med unge mennesker ved siden af i kommunen og hvad det end har været. Men det er på grund af, at jeg har været nede med stress og har mærket, hvad det gør selv. Ja, udover min samtaleterapi, så har jeg også noget gruppeforløb og noget hold. Jeg har noget pigegruppe, som er nyt. Jeg har haft et forløb. Det er i forhold til håndarbejde, hvor man har noget håndarbejde, og så snakker vi om emner som stress, angst, ensomhed. Men for at det er lettere, så er det med at have noget imellem hænderne og nørkle, at så gør det nemmere at snakke om. Men også det med, at de får en erfaring af, at de godt kan slå tankerne fra, når man har noget imellem hænderne, man fokuserer. Så det der med, at i stedet for at sidde med sin telefon altid, så vil jeg gerne have noget aktivitet, ind de kan tage frem i stedet for telefonen, når der er for meget blus på tankerne. Så har jeg mindfulness-hold, et 8-ugers mindfulness-hold i forhold til stressreduktion, fordi jeg er jo uddannet mindfulness-instruktør, og der har jeg selv været igennem det her 8-ugers forløb, og det var jeg, da jeg havde stress, der tog jeg faktisk min uddannelse samtidig med, og jeg ved, hvad det gør ved kroppen og ved sindet. Og så har jeg, for det ikke skal være løgn, så har jeg også begivet mig ud i noget yoga og mindfulness sammen med min svigerdatter, som er yogainstruktør. Og så har vi fået lavet en kombi, hvor vi laver mindfulness og yoga sammen. Arbejdsmetoder, udover selvfølgelig samtale, så har jeg fundet ud af sådan nogle Lego-figurer. De kan bare noget. De kan fortælle en historie. Og dem har jeg gjort brug af ved blandt andet en dreng, men også flere andre i forskellige situationer, fordi der er forskellige ansigtsudtryk på, så hvis det er svært for børnene at snakke om følelser, så er det godt. Jeg kan jo godt tegne med dem, hvor de tegner, og der er forskellige. Jeg har en god værktøjskasse. Jeg er jo pædagoguddannet, så jeg er jo lidt kreativ, har en boblehjerne.